Kom nu. Kom bare. Fuck, der er du på lol, har du fået firesvær? Yes, jeg nakkede en med det her i dag. Kom og tag dine ting. Ja, firesvær. Hvad er det, I fejrer hvad? Sharpness 10, vi fejrer 2. Ja, okay. Jeg bruger kun Sharpness 3. Så vi tager en Sharpness 3 kamp. Der kommer lige en Jonas noob. Sådan der, jeg nakker ham. Han er svær. Sharpness 2. Kan du skide ikke? What the... What did you play? Yeah. Okay, den gik hurtigt, den tog 3 sekunder, så jeg tror lige, altså. Jeg pålede der. Hvordan kan det være, jeg på